Hej YouTube. I dag vil jeg vise en video om, hvordan man laver et Nutella-brød. Så det første, man skal have, det er jo Nutellaen. Og så kniv. Og så brød. Og sådan, jeg skal lave det. Okay, så lad os begynde. Så man tager brødet. Åbner man kapslen, og så er man nemt at bruge meget kraft på det. Og så tager man noget Nutella op. Og det er præcis så meget her, man skal have. Og så smører man det hen på brødet her. Så smører man det derhen. Vi skal bruge til præcis sådan der ud. Og så klapper man den sammen. Og så smører man den derned. Så har I et Nutella-brød. Og det var alt for i dag, Jens. Vi ses en anden gang.